Hej alle sammen, Mr. Fighter er faktisk her, eller Oliver, kald mig hvad I vil. Som I kan se her, eller ja, som I kan se, viser jeg her noget Battlefield 3 beta. Betaen er desværre over, ja, jeg synes den er rigtig sjov. Men målet med den her video var faktisk bare at sige, at jeg køber Battlefield 3, og forhåbentlig vil jeg kunne lave videoer, hvilket jeg finder rigtig interessant. Jeg synes da i hvert fald, det har været rigtig sjovt. Men ja, det var sådan set det, men efter jeg kan sige, at det spil er virkelig flot. Altså dem, der har prøvet betaen, ved sikkert, at spillet er, det ligner mit hjerte. Altså, i forhold til Crysis er, altså, grafikken er måske ikke helt lige så god, men det er lige deroppe. Altså, og så Crysis, det er jo slet ikke lige så stort, hvor du kan være 64 spillere med både fly og alt muligt online. Der kan Crysis jo slet ikke måle sig. Så var der sikkert sidde nogen og sige, jo, det ville det godt, fordi Crysis er bedre. Ja, men det synes jeg nu ikke. Jeg er ikke ude på at skarte noget helt. Og så vil jeg sige, at ja, I skal simpelthen bare sende mig nogle kommentarer, fordi jeg har masser af idéer til, hvad jeg kan lave af videoer. Jeg har planer om at lave noget Left 4 Dead Dual med en af mine venner, og ja, jeg regner med også at få fat i Cassetto, så vi kan måske lave noget Dual sammen. Og ja, altså, jeg synes det er skide sjovt at lave videoer og underholde jer. Ja, men det I så ser her, det er bare en masse små clips af, hvad jeg egentlig har klippet sammen. Jeg nåede ikke at spille betaen særlig meget. Jeg kom vist kun i level 5. Og ja, jeg nåede desværre heller ikke at få nogen fly. Altså, der kom en bane lige før betaen sluttede, som jeg kan sgu ikke helt huske, hvad den hedder. Undskyld mit sprog, men jeg kan ikke helt huske, hvad den hedder. Men altså, men desværre nåede jeg ikke det, men der var fly og tanks og alt muligt. Men her bringer jeg noget af det lidt normale af betaen. Men ja, jeg synes bare, at I skal give mig nogle kommentarer om, hvad jeg skal vise jer, og det her, det skal I lige se. Der var rigtig mange glitches i betaen, opdagede jeg divers, men jeg får nogle syge killstreaks. Jeg får for eksempel her en, hvor jeg dræber 4-5 stykker, tror jeg. Og så opdagede jeg, at Rocket Launcher, det eksploderer ikke på jorden. Det var endnu en fail. Det eksploderede simpelthen. Det ramte bare kroppen, og så døde de. Så dræber jeg så ham her, og så tager jeg ham den sidste pistol. Men I skal bare sende mig noget, fordi jeg er fuld af idéer. Jeg venter bare på, at I måske kan hjælpe mig lidt, eller noget i den retning. Men jeg vil kort sagt bare blive ved med det her, og jeg håber da, at vi skal der spille sammen, så I adder mig bare. Det skal jeg nok sørge for, at mit gamertag vil blive nede i description. Udover det vil jeg sige tak